Og vi er inde i kirken. Jeg skal ikke gå foran. Maria prøver at åbne døren. Kom så, Maria. Kommer også lidt an på, hvem det er, der gør det her. Maria, hun er meget kompetent. Hun har faktisk stor mus. Giv hende et ordentligt skub og så. Nogle gange kan det være lettere at bakke. Gør det det? Ja. Hvornår er det, jeg skal have dem her af? Er det først op i banegårdsfesten? Nej. Nu er hun tilbage ved luk.